På dette tidspunkt FCK totalt dominerende. Flemming Frandsen har mistet bolden, Laudrup udnytter den gode plads. Og det samme gør Thorninger. 1-0, og det var fuldt fortjent. Og masser af jubel, både blandt spillerne, men også blandt publikum. Et forløsningens mål, skulle man mene. Laudrup i den perfekte balance. Her fik han nemlig masser af plads. Og Thorninger endnu mere, og den skal også sidde der, Thomas Thorninger.